Hej og velkommen til den her video, hvor jeg vil vise dig, hvordan du kan tage billeder af vanddråber. Setupet er meget simpelt, og det er noget, du kan lave hjemme i din dagligstue eller i dit køkken. Du skal bruge nogle meget få ting. Et fad, hvor du kan hælde dit vand i. Fadet skal helst have en sort bund, ellers så reflekterer lyset op, og så kan man se bunden, måske er der ridser i eller nogle fedtpletter fra madlavningen. I mit tilfælde har jeg kun et gråt fad, så jeg har lagt min sorte musemåtte ned i, som faktisk virker overraskende godt. Derudover skal du bruge noget farvet papir. Det har jeg klistret fat på de her 2 ringbind her. Og det er for at få papirets farve til at spejle sig i overfladen af vandet, så man får nogle flotte billeder her. Der kan man lave mange forskellige ting, sætte nogle andre farver op og lave nogle mønstre i det og sådan noget. Og de vil så også afspejle sig inden i den her lille vanddråbe, som ryger ned i vandet. Derudover skal du bruge en flash, og den skal helst være trådløs. For ellers, hvis den sidder på kameraet, så kommer den til bare at pladre lys ned på det hele, men vi skal kun have lyset sådan til at ramme baggrunden, og så falde ned i vandet og lysne det på den måde. Derudover så skal du bruge en pose med vand. Du kan også finde på andre måder at få din vand til at dryppe ned i dit fad her, men det er altså lige metoden, som jeg har valgt at bruge. Jeg har taget en frysepose på 4 liter, hældt noget vand i, bundet en knude og sat noget af det her natursnor rundt om, som jeg har bundet i lysekronen, som sidder heroppe i loftet. Og så har jeg taget en lille nål, som ligger her på bordet, og så har jeg prikket et enkelt hul i posen, og så drypper den bare stille og roligt vand ned i det her fad. Og så kan jeg egentlig bare stå og tage billeder hele tiden. Vigtigst af alt i det her setup, det er selvfølgelig dit kamera. Mit kamera, det står og optager lige nu, men jeg skifter over til et andet kamera, så du kan se, hvordan jeg gør. Nu er jeg hoppet over til mit kamera her, og skal til at tage billeder af dråberne, som rammer vandet. Som sagt, så skal blitzen være trådløs, og fordi mit kamera, mit Canon EOS 7D, kan styre de her Canon Speedlights trådløst, så har jeg ikke lige noget kabel eller en lille transmitter siddende. Men man kan både få kabler og små sendere, både originale og uoriginale andre mærker, som kan klare opgaven for dig. Alternativt kan man også slukke alt lys i rummet, eventuelt have en lille lygte tændt, så man kan lyse og lige se, hvornår dråberne rammer. Og så bruge en lukketid på omkring 3 sekunder, og når dråben den så rammer, så skynder man sig at affyre blitzen manuelt. Det vil altså fryse den her bevægelse også, sådan så kameraet lige nøjagtigt opfanger det ene sekund, hvor dråben den rammer. Men den drypper jo lystigt derudad, og min blitz den står klar til at modtage signal til at fyre af. Så jeg kigger egentlig bare på, hvornår dråben den falder ned heroppe fra, og så begynder jeg at tage mine billeder. Kunsten i det her, det er så at time sine skud, for du kan jo nemlig få et billede, hvor dråben den hænger en lille smule over vandoverfladen, et billede, hvor den er kommet ned på vandoverfladen og laver sådan en lille bølge op, og det her billede, hvor den har en lang søjle op. Og når du bliver rigtig god til det her, så kan du få dråberne til at komme i små forsinkelser, sådan så når den ene dråbe rammer ned i vandet og sprøjter op igen, så rammer den anden dråbe op i toppen, og så deler vandet sig sådan rigtig flot. Det har jeg ikke selv kun endnu, men det eksperimenterer jeg selvfølgelig med. Men jeg fortsætter lidt med mine billeder her. Okay, nu har jeg fået en god håndfuld billeder, så nu synes jeg, at vi skal flytte os herfra og over til computeren, for at se, hvordan de er blevet. Nu har jeg fået lagt mine billeder over på computeren og fået importeret dem i Lightroom, hvor jeg lige har redigeret dem hurtigt. Efterfølgende skal de i Photoshop og lige finjusteres lidt mere. Men jeg vil lige gennemgå indstillingerne til det her billede her, fordi som du kan se, så har min lukketid på en 125 del af et sekund. Lukketiden har ikke så meget at skulle have sagt, fordi at i det øjeblik flashen fyres af, så fastfryses billedet på sensoren. Blende 8 har derimod noget at skulle have sagt. For når min frysepose den måske bevæger sig en lille smule, så skal jeg gerne stadig bevare skarpheden i billedet, og jeg skal også gerne have en skarphed, som ligesom kan få de her ringe med, som er i vandet. Og det vil jeg altså ikke kunne, hvis jeg brugte en blende 2,8, så ville dybdeskarpheden være alt for snæver. Så jeg har valgt en blende 8. Man kan godt gå længere ned i blenden,
hvis man har lyst til det, men blende 8 synes jeg var en god indstilling til mig, og så fik jeg også det lys, som jeg gerne vil have. ISO 320 er for lige at få lidt ekstra lys med, uden at jeg skal fyre for meget op for min flash, som i øvrigt stod på manuel indstilling, en 64 del. Men lad os kigge på nogle af de andre billeder, som jeg har fået ud af det her lille shoot. Et lille tip til optagelse af de her billeder, det er også, at når du skal stille fokus, så sæt en lineal der, hvor dråben den lander, og så fokuser på linealen, for du kan ikke fange den her dråbe her. Så du skal altså sætte dit objektiv på manuel fokus, eller dit kamera på manuel fokus, og så indstille fokus, inden du begynder at tage billederne. Det er altså nogle meget forskellige billeder, man kan få ud af at sidde og arbejde med det her vand her, og man skal altså have sådan en tålmodighed i orden. Men jeg har jo så, som sagt, smidt ind af billederne ind i Photoshop, og er kommet frem til det her kvadratiske format, hvor splashet her, det er godt centreret i midten, og der er lidt dråber, som flyver rundt omkring. Det jeg har gjort ved billedet, hvis det er mit udgangspunkt her, det er, at jeg har ryddet lidt op i vandet hernede, og jeg har gjort det sorte herinde i midten mere sort med et levels lag. Og så har jeg fjernet nogle af de her splashes, som er herude rundt omkring, nogle vanddråber. Så har jeg tilføjet skarphed, så har jeg samlet de lag igen, og så fjernet noget mere af alt det her sprøjt, der er rundt omkring. Du kan se hernede i venstre hjørne, der går det meget væk. Og så har jeg tilføjet et levels lag igen, for lige at udtone de her forskellige farver lidt. Men det her, det er altså en af de færdige billeder, som jeg har lavet. Jeg håber, du nåede at se med og fik noget ud af den her video her, og så glæder jeg mig rigtig meget til at se, hvad du får lavet for nogle vandbilleder.